og velkommen til endnu et afsnit af Viborg FF. Vi skal i dag spille pokal semifinale mod Vendsyssel, og inden vi går i gang med den, så vil jeg gerne fortælle jer om vores nedrykningsspil. Og det er faktisk gået rimelig godt. Vi vandt jo over Sønderjyske pokalen, så vandt vi 1-0 over Vendsyssel. Det var en vigtig kamp. 2-2 mod Hobro og 1-1 mod Randers. Og vi spiller her 4-3-3, og den kører faktisk rigtig godt. Altså, vi får skudt mål, vi holder også sådan... Ja, vi lukker lidt ind, men jeg synes faktisk, i forhold til sådan før i den her eftersæson, så synes jeg faktisk, det ser lovende ud. Så når vi ser ud i gruppen nu, vi fører med 8 point ned til nummer 3. Hvis vi ender som nummer 3, så rykker vi jo. Så skal vi til at spille playoff, kampe og så videre. Og vi har 8 point foran, men der er 9 point at spille om. Det vil sige, når vi møder Hobro, er det ikke næste kamp? Jo. Når vi møder Hobro, så skal Randers og Vendsyssel spille mod hinanden. Den kamp, den skal Randers vinde, og hvis vi vinder over Hobro, så bliver vi op. Det er helt 100. Så er det bare førstepladsen. Og førstepladsen giver adgang til til det her mestes eller playoff med europæiske pladser. Tror jeg det var. Og skal se. Kvalifikation øverste to hold. Nej, det gør vi begge. Det gør begge to hold. Okay, fint. Så hvis vi kommer top 2, så kommer vi til at være i playoff omkring europæiske pladser. Og det bliver så første runde, hvor vi skal møde nummer 2. Hvis vi bliver nummer 1, så skal vi møde nummer 2 fra en anden gruppe, og så videre, så videre. Og så derefter, så kommer der anden runde, og så kommer der en finale. Ja, og jeg kan se faktisk, at Superligaen har to hold til Champions League, og et hold til Europa League, tredje runde, og to hold til anden kvalifikationsrunde. Hvordan det hænger sammen, og hvor meget vi skal vinde, og så videre, det ved jeg ikke rigtig helt nu. Pladser tildeles ved bedste hold for Superliga-mesterskab. Det er jo så nummer 1. 2, 3, 4. Og så 5. Femtepladsen. Det bliver vinderen af Superliga Playoff med europæiske pladsers finale. Godt. Det er der, vi får den så. Så vi skal vinde finalen. Vi kan også bare vinde pokalturneringen. Så er vi også sikret noget europæisk. Så vi har faktisk lige nu 2 kort på hånden til at få noget europæisk fodbold næste år i Europa League. Nu skal vi lige have det overstået først. Vi skal lige slå Vendsyssel i den her semifinale. Og så skal vi se, hvem vi skal møde. Det bliver så Nordsjælland. De har spillet simpelthen. Så Nordsjælland i en eventuel finale, det er dem, der står til at vinde mesterskabet lige nu. I før over FCK. Det er ret imponerende, at Nordsjælland ikke har det. Så det bliver Nordsjælland i finalen, hvis vi vinder over Vendsyssel. Ja, om vi gør det ikke så godt, vi kan. Lad os komme i finalen, og så må vi tage den derfra. Vi har mulighed for at spille en pokalfinale. Det er ikke sket siden år 2000. Jeg kan ikke huske, hvordan det var på Silkeborg eller sådan noget. OB, tror jeg. Eller faktisk ikke. Så vi har muligheden for at vinde pokalturneringen. Men første omgang skal vi slå Vendsyssel FF på udebane. Det bliver en svær kamp. Skal vi lige opsummere, hvordan vi gjorde det mod dem? Vi er bedst indbyrdes 7-1 i point. Vundet 2-0, 1-1 og 0-1 senest. Så det ser jo egentlig fornuftigt nok ud. Vi skulle være en lille favorit til de her kampe. En lille favorit, vil jeg sige. Men ikke mere end det. Lille favorit. Så lad os komme i gang. Lad os prøve at se, om vi kan kvalificere os til en pokalfinale. Måske det første trofæ i 19 år blev det så. Er vi ikke 20? Første pokal i mange år, lad os sige det sådan. Så ja, lad os komme i gang. Og så må vi se, om vi kan slå Vendsyssel FF i en pokal semifinale. Huha. Det bliver sindssygt vigtigt. Det bliver rigtig vigtigt, det her. Godt. Super, super start. Kom bagud 1-0 efter 18 sekunder.
Men okay, vi har også vi har også muligheden for at komme i europæisk playoff-finale, og så vinde den, hvis vi skal til europæisk fodbold. Og nu er Alisson Augusto også skadet, så det kører bare rigtig, rigtig, rigtig godt. Ja, han får lov til at spille nu. Han skal helt ned. Jeg skal i den her finale. Alt kan ske i pokalturneringen. Alt kan ske. Jeg kan starte med at lige forlange lidt mere af dem, fordi det her det ser simpelthen ikke særlig godt ud. Alisson Augusto. Thomasen. Smith. Alexander Fischer. Smith. Thomasen. Spil den der. Vestergaard. Tæt på Vestergaard. Tæt på. Kom så. Smith. Alexander Fischer. Er det sådan? Smith. Ligger nu ud af. Der er straf. Der er delen nemme straffe. Sådan. Kom så. Er det Emil Thiel? Det er det. Sætter den ind sikkert. Sætter den ind sikkert. 1-1. I Vendsyssel. Eller i Ørring. Kom så. Koncentrer nu. Sådan er. Er det sådan? Så er det bare frem med den. Vi har Røgkær derovre. Det er godt. Røgkær. Ligger den helt over til Vestergaard. Vestergaard får den ikke ud af den. Godt taklet. Den Augusto. Og hvem var der nede at takle? Du har Thomasen. Super. Er det sådan? Nej, undskyld, Fischer. Sorry. Skyder. Så tæt på. Ja, ja. Vi er med nu. Vi er med endnu. Er det sådan, skal jeg? Super duper. Det var jo lige det, vi havde brug for. Tak for det. Så kommer Augusto også ud, og så ser vi Knudsen ind i stedet for. Så to udskiftninger. Og hvad er der brugt? Det er meget, meget skidt start. Men vores spillere, de er også ved at være godt brugte. Efter sådan en lang sæson her. Røgkær, Smidt. Knudsen. Thomasen. Smidt. Alexander Fischer. Skyder. Briller er det indover, tror jeg det var. En del. Fischer samler op igen. Det blev ikke til mere. Opondo med et frispark. Den er væk. Væk. Nej. Vi har forresten Whiteman på mål lidt nu også. Han skulle lige prøve at stå i en kamp her. Opondo. Godt reddet af Whiteman. Boxhorn har lige været skadet et stykke tid nu her. Han er kommet tilbage, så det er hans tilbagevenden på banen det her efter en skadesperiode. Kaczykowski. Skal du bare spille sådan der. Røgkær. Skal jagte. Christensen med frispark. Det er ikke godt. Det var det ikke, nej. Moses og Pondo. Hvad har vi? Har vi nogen, der er ved at trætte? Røgkær med kort frispark. Kaczykowski. Lækker. Alexander Fischer. Boxhorn. Den. Smith. Thomasen. Det er så udmærket spil frem. Nej. Okay. Vi skal til at nu satse hele butikken. Alexander Fischer. Kaczykowski. Lægger ned over. Skyder. Samler op. For frispark.
Okay, vi nød, jeg laver om i... Det der duer ikke. Fjernstop. Jeg laver om i min... min hjørnesparks situation her. De skal... Sådan der, og så langt. Lille felt. Nej. Fjernstolpe. Sådan der. Kan sætte nogen? Du kommer herover. Nej, det kan du ikke. Kan du ikke. Prøv sådan der. Lidt mere offensivt. Og så det sidste prøver jeg så at spille hele muligheden ud. Indkast. Angreb. Der går du med ind over. Ah, det er sgu godt nok sat sig. Pybela. Vi er nødt til at sats. Du går med ind over. Går lidt videre. Sådan der. Godt, vi prøver. Det er bare lidt nederen at tabe sådan en semifinal her. Utrolig første sæson, at vi røvede den allerførste runde. Nu står vi i en semifinal. Kasakowski siges at være skadet. Det er ikke. Det duer ikke. Fischer. Røgger. Oh, du skal skyde. Skyd. Sådan. Så er vi tilbage, mand. Vi er tilbage, gutter. Kasakowski er nødt til at komme ud. Mathias Børster skal komme ind. Åh, det kommer til at koste os det her sidste, den er bange for. Vi har rigtig mange skader nu. Thomasen, Schmidt. Alexander Fischer. Sådan, så er vi tilbage. Vi er et eddermame tilbage nu, mand. 3-3. To hurtige mål i røgkørter. Så er vi tilbage. Sæt ned. Vi sætter lidt længere tilbage. Positiv. Positiv, positiv. Vi er på vej en forlænget spilletid, mand. Det er bare ikke godt for mine spillere. Det kan de ikke holde til, jo. Fischer. Røgkær. Åh. Hjørne. Så nu har vi lagt lidt om i hjørnesparks situation her. Det kan være, det hjælper en lille smule. Røg jeg langt ind over. Det var... Ed og mem... Shit! Nej, var det sindssygt. Tillykke os simpelthen... Nej! Nej, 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 nej! Nej, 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 nej! Hvor er det vanvittigt, mand! Okay, hvis vi scorer nu, så bliver det helt sindssygt. Nej, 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 nej. Okay, kan vi så få en anden side her? Du er tæt på. Ej, 4-4 i ordinær spilletid, mand. Kom så, Sjæl, kan du sætte den ind? Nej, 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 nej. Fuck. Undskyld, hvad er det? Sindssyg kamp, det her, mand.
Okay, forlænget spilletid. Uden nogen udskiftninger tilbage. Oha. Det her, det bliver sindssygt svært. Deres midtbaner også. Men de er så trætte. De er så trætte. Jeg ved ikke, hvor meget jeg tør at sætte Mathias Bastos. Vestergaard. Derovre. Modsat. Røg her. Sådan, mand. Øj, hvor det er sindssygt vigtigt, mand. Hold nu op. Vi er på vej. Vi er lige... Jeg tager næsten ikke syge, mand. Nej. Kom nu, hold den for pokker. Kom nu, hold den her. Nå. Du må spørge fingeren. Nej, vi skulle have. Hvor er det sindssygt. Kom så, Fischer. Nej. Kom nu, koncentrere dig bare for pokker. Ultra defensiv nu. Nu kan jeg ikke. Jeg tør ikke mere. Jeg tør ikke andet. Men jeg går ultra defensiv på den. Spil nu. Spil den rundt. Ind over med den. Ind over med den. Vestergaard. Thomasen. Åh, bare brug tid. Brug tid. Tidsspil. Hver gang det er muligt. Meget lavt tempo. Ja, jeg kan godt bekræfte det. Efter det mål. Jeg kan ikke score nu. Jeg kan ikke score nu. Kom så. Sjæl. Tidsspil. Det er godt. Hvorfor står der to mand derovre? Det er da værre. Der står to mand oven i hinanden over ved indkastet. Thomasen hammer den ind. 6-4. Og vi er i pokalfinalen. Hvor er det vigtigt. 6-4. Og vi er i pokalfinalen. Hold nu op en kamp. Jeg har aldrig oplevet noget lignende, mand. 6-4. Nej. Vi mister altså en 5-7 uger ud resten af sæsonen. Altså en august 5-6 dage. Kasikowski 5-3-2-3 dage. Godt nok, for jeg vil være godt møre en spiller, det er da helt vildt. Vi har heldigvis brug først med 7 dage. Vi er alle spillere 2 dage i hvert fald. Det bliver nok nødt til nu, når vi der skal se det. Fedt, vi er i pokalfinalen. Vi er simpelthen kommet i pokalfinalen, og det bliver afslutningen på sæsonen. Måske. Det kommer ind på, om vi skal playoff. Det kommer nok også. Nå, så bliver, dem bliver nok forlænget noget mere nu. Jeg tænker, at jeg er sikret oprykning. Eller
Altså, jeg bliver i Superligaen. Jeg tænker, at jeg spiller de tre kampe her, og så ses vi til en pokalfinale i Parken. Gå ud fra, det er. Det må da næsten være. Og ja, det bliver det. Og så banker jeg Hobro den her gang, og Vendsyssel banker jeg også, eller et eller andet. Og så er jeg op, så bliver jeg op. Det tør jeg godt garantere for, hvad jeg gør. Og så må jeg tage alt andet bagefter. Jeg tænker, at den her pokalfinale, det bliver næste gang, fordi jeg der sidder du ikke, vente til næste gang igen med at se det her. Så det bliver vi nødt til. Tusind tak, fordi I så med. Det var lidt længere afsnit, men det var det nemmest, det var at følge med i. Det håber jeg, I synes. Hold nu op, mand. Jeg skal lige have en pause, kan jeg mærke. Tusind tak, fordi I så med. Kære det godt.